Hej, det er Jeppe fra Tingbjerg Sundhedsuddannelser. I dag vil jeg fortælle lidt om vitaminer og mineraler. Nøgleelementerne til sundhed og velvære. Vitaminer og mineraler er afgørende næringsstoffer, der spiller en vigtig rolle i opretholdelsen af kroppens funktioner og sundhed. Disse mikronæringsstoffer findes i en bred vifte af fødevarer og er nødvendige i små mængder for at understøtte metabolistiske processer, vækst, udvikling og immunforsvar. Så lad os udforske de forskellige typer af vitaminer og mineraler, deres funktioner i kroppen og kilderne til dem. Vi starter med vitaminerne. A-vitamin. A-vitamin er vigtigt for synet, vækst, reproduktion og immunforsvar. Det findes i fødevarer som lever, mælk, æg, gulerødder og spinat. B-vitaminer. Og her taler man om B1, B2, B3, B5, B6, B7, B9, B12. B-vitaminer spiller en rolle i energiomsætning, nervesystemets funktion, produktion af røde blodlegemer og DNA-syntese. Kilderne til B-vitamin inkluderer kød, fisk, mejeriprodukter, fuldkorn, bælgfrugter og grønne bladgrøntsager. C-vitamin. C-vitamin fungerer som en antioxidant, fremmer sårheling, styrker immunforsvaret og øger optagelsen af jern. Det findes i citrusfrugter, bær, paprika, broccoli og spinat. D-vitamin. D-vitamin er vigtigt for knoglesundhed, immunforsvar og calciumabsorption. Det kan dannes i huden ved eksponering for sollys og findes også i fede fisk, æggeblommer og berigede fødevarer. Og så er der E-vitamin. E-vitamin fungerer som en antioxidant, beskytter cellemembraner og understøtter immunforsvaret. Det findes i vegetabilske olier, nødder, frø og grønne bladgrøntsager. K-vitamin. K-vitamin er nødvendigt for blodkoagulation, knoglesundhed og calciumbinding. Det findes i grønne bladgrøntsager som spinat, broccoli, kål og også i lever og i æg. Og så lidt om mineralerne. Vi starter med calcium. Calcium er afgørende for knoglesundhed, muskelkontraktion, nervefunktion og blodkoagulation. Kilder inkluderer mejeriprodukterne, grønne bladgrøntsager, nødder og berigede fødevarer. Og så er jern. Jern er vigtigt for oxygentransport og energiproduktion og immunforsvaret. Det findes i kød, skaldyr, bælgfrugter, grønne bladgrøntsager og berigede kornprodukter. Så er der magnesium. Magnesium er nødvendigt for muskel- og nervefunktion, energiomsætning, knoglesundhed og DNA-syntese. Det findes i nødder, frø, fuldkorn, bælgfrugter og grønne bladgrøntsager. Så er der kalium. Kalium er vigtigt for væskebalance, nerveimpulser og muskelkontraktioner. Det findes i frugt, grøntsager, bælgfrugter, mejeriprodukter og kød. Og så har vi zink. Zink er vigtigt for immunforsvaret, sårheling, vækst, reproduktion og DNA-syntese. Det findes i kød, skaldyr, bælgfrugter, nødder og frø. Og så lidt om optagelsen af de her vitaminer og mineraler. Kroppen optager vitaminer og mineraler gennem fordøjelsessystemet. De fleste vitaminer absorberes i tyndtarmen, mens mineraler absorberes i både tyndtarmen og i tyktarmen. Optagelsen kan påvirkes af faktorer som kostens sammensætning, fordøjelsesproblemer og individuelle forskelle. En afbalanceret kost, der inkluderer en bred vifte af fødevarer, er afgørende for at sikre tilstrækkelig indtagelse af vitaminer og mineraler og opretholde optimal sundhed og velvære. At vælge en kost rig på frugt, grøntsager, fuldkorn, mært protein og sunde fedtstoffer kan hjælpe med at opfylde kroppens næringsbehov og understøtte dens funktioner. Vil du lære mere? Så husk at tilmelde dig skolens nyhedsbrev og følg alle skolens sociale medier. Så vil du løbende modtage gratis lektioner, quizzer, artikler og podcast. Tingbjerg Sundhedsuddannelser er en åben kilde for alle, der vil vide mere om komplementære behandlingsmetoder. Tak for i dag.